og slendrede klude, dukkende ud over gulvene fra gården til baderummet. Tumlede ind under brus og røn, stoppede op og fik en klump i halsen og stirrede mig i spejlet måbende, da jeg så mine knæ var blevet grå, og der var gået mug i dem. Gik tættere på spejlet og prøvede at pille det væk, men så begyndte min hud at skalle og falde af. Så lignede let, hvad sker der? Tænkte jeg, ventede på et svar fra Gud, hun svarede ikke. Og pludselig så min stakkels hud gammel ud. Men det var først da jeg hostede sort-gråt fælt, mudret lige med det slam. Jeg senere på dagen ringede op til lægen og sagde: jeg ligger herhjemme, jeg er ikke mig selv. Min krop forfalder, huden skaller, jeg skal have hjælp. Og lægen havde en rolig, smilende stemme, og efter mit flip begyndte han så blidt at fortælle, hvad sagde: du har overskredet sidste salgsdato, og derfor er der helt naturligt gået rød i dig. Det er noget, der kommer med alderen og bare resten af livet. Du har heldigvis kun lidt af det i 12 timer. Og hvad havde du egentlig troet? Og du må ikke miste mod, for vi skal alle sammen blive til jord igen. Kisten sænkes ned, ramt af gråden. Det næste der skete var, jeg benægtede det hele. Smurte mig ind i creme, tog på job næste dag og glemte det meste, eller jeg prøvede. Men det var sgu svært, da jeg virkelig stank af noget klam. Så oversprøjtede dramatisk min krop med deodorant. Havde fået røde øjne, var skrættende sagt. Jeg var træt, men tydeligvis lagde ingen mærke til det. Hvilket var rart, og da jeg fik fri og ville kigge forbi mit træningscenter, klædte om og så de misfarvede plamage på mave og hænder. Undgik jeg spejlene, skruede op for musikken og skrålede højt på Backstreet Boys, mens jeg pumpede en maskine. Gik efter min time, undgik bevidst badet. Altså bare så ingen skulle gå rundt og få kvalme af mig. Og da jeg kom hjem og ville spille FIFA, have Wiz Khalifa, gik der et kvarter, så sad jeg i du sådan det klima. Så måtte åbne alle vinduer, til der blev så koldt. Jeg gemte mig under dynen som et barn, der flygter fra et stormvejr. Til sidst tog jeg mig sammen og ville gøre mig i stand, tage make-up'en af for at gøre mig klar til drømmeland. Hvor efter jeg børste var tabt og 2 tænder var græd i skam over mig selv og tænkte på hvad lægen havde sagt. Og hvad havde du egentlig troet? Og du må ikke miste mod, vi skal alle sammen blive til jord igen. Kisten sænkes ned, ramt af gråden. Jeg vågnede, sukkede, da allersidste hudflag på min krop gennem natten havde det sluttet ved smuldre af. Skrev en sms til en ven og sagde jeg var bange, og han svarede tilbage. Vi mødtes med det samme og greb en kaffe. Togen over København føltes så god, da jeg følte det skjulte alt det døde kød jeg nu bestod. Hvad kan du se det? Sagde jeg lynede ned ved jakken og viste ham min stakkels hammerne klamme bare arme, og vi sad der bare. Så hans optegnede linjer i panden, og vi fik øjenkontakt, stille kiggede på hinanden. Jeg kan ikke se hvad du mener, sagde han smilende, men velkommen mit voksnes rækker, drillede han grinende. Tag nu bare, accepter du levende ligesom mig og alle de andre væsner du kender og ser på livets vej. Se, sagde han, og det gjorde jeg. På et splitsekund var det pludselig jeg kunne se folk der gik zombie-lignende rundt. Havde gang besvær på grund af kroppenes opløsninger. Min indre pige ville skrige, men jeg forholdt mig køligt til det hele og prøvede at indse hver en dag som verden gav ikke var noget som man nødvendigvis blev stærk og var af. Drak resten af kaffen og prøvede at samle tankerne og vendte mit hoved mod min ven og så hans åbne kranie og ind i hans blodrøde øjne, forrevne kinder med et fokus på hans blege læber som der talte til mig. Og hvad